Velkommen til torsdagens udgave af Penge i Banken. Og ligesom det er tilfældet med Champions League, så er vi også nået til næst sidste runde i gruppespillet i den her sæsons Europa og Conference League. Og som vanligt, så skal vi igennem alle fire danske hold. Deltager to, som bekendt, i hver turnering. Og det bliver samme opskrift som i de fire foregående runder. Vi ser nærmere på et såkaldt forsigtigt vedmål, og vi ser nærmere på et såkaldt dristigt vedmål. Spil det, der passer din bettingstrategi bedst. Spil det hele, hvis det passer dig bedst. Lad dig inspirere til at bygge dine egne kuponer. Gør lige præcis, hvad der passer dig. Nu kan du høre, hvad jeg har fundet frem, selvom ikke der er et eller andet, der skulle friste dig undervejs. Så vi starter med FC Midtjyllands hjemmekamp mod Braga, hvor jeg spiller under 1,5 mål før pausen. Altså, vi kan tåle en scoring før pausen, så er der også 1,40 i gevinst hos Bet365. Tre af Bragas fire gruppekampe havde højst et mål før pausen. Ude mod Ludogorets blev der scoret efter 7 minutter til 1-0 af Braga, og det blev så også kampens resultat. Mod Røde Stjerne i deres udkamp mod Røde Stjerne blev der først scoret efter 74 minutter, og så blev der endda scoret 3 mål i alt. FC Midtjylland førte 1-0 ved pausen nede i Portugal, og tabte så 3-1 i sidste ende. For FC Midtjylland gælder også, at tre af deres fire gruppekampe højst havde en scoring før pausen. De seneste to stod 0-0 ved pausen. Braga, de skal ikke nå noget her. De er videre i turneringen, stensikkert, men bare udgjort i Herning torsdag aften. FC Midtjylland, de skal selvfølgelig ikke ud og risikere alt for meget, alt for tidligt. Derfor forestiller jeg mig et forsigtigt udlæg, og satser altså på højst en kasse før pausen. Hvad det dristige vedmål angår, der vælger jeg at tage Cifertips 1-1 til odds 6,5 hos eksempelvis Unibet. 4 af FC Midtjyllands seneste 5 hjemmekampe i Europa sluttede 1-1 efter ordinær spilletid. Og 1-1, det lever Braga fint med. Så er der Brøndbys hjemmekamp mod Lyon, hvor jeg satser på samme vedmål som sidste gang. Brøndby var i aktion under 9,5 hjørnespark. Det giver også 1,80 hos Bet365. Nu stak det jo fuldstændig komplet af på hjørnesparksfronten i Brøndbys seneste hjemmekamp mod Rangers. 16 i alt blev det til, efter det ellers har været meget beskedent på hjørnesparksfronten. I deres første tre gruppekampe. Så hvad der lige skete der, det ved jeg ikke, men jeg tager chancen på, at det var en anomali. I den omvendte kamp mod Lyon var der 5 hjørnespark, hvoraf Lyon stod for alle 5. I Lyons to første udkampe her i gruppespillet var der henholdsvis 4 og 6 hjørnespark. Lyon har ikke travlt torsdag aften. Brøndby skal have point, men tør vel ikke angribe hovedløs alt for tidligt. Derfor under 9,5 hjørnespark til 1,80. Og det dristige vedmål, det bliver simpelthen Brøndby til at vinde. Nu skal de på tavlen. Lyon skal ikke en skid. Ikke bare er de sikret videre adgang, de er også sikret førstepladsen. Så hvorfor i alverden skulle de komme og få sved på panden torsdag aften i Brøndby? Det krydser vi i hvert fald fingre for, de ikke gør. Vi tager ettallet til os 3,5 hos Unibet. Så er der Lincoln Red Imps mod FCK. Der spiller FCK sejr kombineret med mindst 2 mål i kampen. Det giver også 1,40 hos Bet365. Lincoln har tabt alle 4 gruppekampe indtil nu. Alle kampe blev der scoret mindst 2 mål. De tabte begge hjemmekampe, og de tabte dem med henholdsvis 2 og 3 overskydende mål. FCK har vundet 8 af sæsonens 10 europæiske kampe, og alle 10 kampe havde mindst 2 mål undervejs. Selvfølgelig vinder FCK nede på Gibraltar. Og som historikken antyder, så kan vi godt forvente mål. Så 1,40 på det vedmål, og det dristige vedmål, det bliver også en kombination. Igen tager en FCK-sejr, og så satser jeg på mindst 3 hjørnespark til Lincoln Red Imps, og mindst 8 hjørnespark i kampen som sådan. Det giver odds 2,55, den trippelkombi hos eksempelvis Unibet. Der var 11 hjørnespark i den omvendte kamp inde i parken, hvoraf Red Imps stod for 3 hjørnespark. I deres første 2 hjemmekampe i gruppespillet her i Conference League, nåede de henholdsvis 5 og 8 hjørnespark. Det vil altså sige, det her vedmål, som du kan spille til os 2,55, det gav gevinst ind i parken, og det har også givet gevinst i Lincoln Red Imps første 2 hjemmekampe i gruppespillet. Hvis du kunne tænke dig at tage øst langskud på den her kamp, så skulle du tage og overveje Lincoln Red Imps til at få flest hjørnespark. Det giver os 7,5 hos eksempelvis Unibet. FCK tabte hjørnesparksduellen i deres første 2 udkampe. Lincoln Red Imps vandt faktisk hjørnesparksduellen i deres første 2 hjemmekampe. Så ved du det. Det var et lille sidespring. Vi lukker udsendelsen med Randers' hjemmekamp mod Cluj. Og der spiller jeg det forsigtige vedmål en draw no bet
på et ettal, det giver odds 1,5. Det vil sige 1,5 i gevinst, hvis Randers vinder, og indskud retur, hvis kampen skulle slutte uafgjort. Cluj, de forsøgte at kvalificere sig ind til Champions League-gruppespillet. De slog først Lincoln Redims, hvorefter de så røg ud med Young Boys uden at vinde. Så forsøgte de at komme med i Europa League, hvor de tabte begge opgør mod Røde Stjerne, og derfor er de nu her i Conference League, hvor de efter 3 gruppekampe står med 1 point og 1 mål. Mål og point blev begge hentet i hjemmekampen mod Randers, hvilket siger alt om Randers' bedrifter på den europæiske scene i den her sæson indtil videre. De har spillet 6 europæiske kampe og kun tabt en. Det er anstændigt. Til gengæld har de ikke vundet endnu. Video så siger alt om, at de er vant til at spille uafgjort. Hele 5 uafgjort er det blevet indtil nu, og derfor tør jeg heller ikke udelukke scenariet, at det også skulle slutte uafgjort her. Men kommer der en vinder, så skal det være Randers. Sådan som både de og Cluj, de har ageret i Europa indtil nu. Den dristige, ja, den giver nærmest sig selv. Med Randers, uafgjort og begge hold på tavlen. Det har altså givet gevinst i 5 af Randers' 6 europæiske kampe indtil nu, og giver odds 4,80, hvis det skulle ske igen. Den forsigtige kupon, den beløber sig til en firling til odds 5,29, bliver spillet lige på, og på systemet 3 ud af 4. Den dristige, der lander vi helt op i, fænomenale odds 278,5. Som sagt, tag det, der passer dig bedst. Mit navn er Jacob Hansen. Tusind tak, fordi du kiggede med. Og kom så, Randers, FCK, Brøndby og Midtjylland. Skal du også modtage nye odds og spilforslag hver dag, så husk at abonnere på Penge i Banken. Og hvis du lige trykker på klokken her engang, så får du automatisk besked, hver gang vi uploader nye videoer. Tusind tak, fordi du så med.